Hej og velkommen til flytteblok part 2. Ja, det er sådan lidt samme situation som 1'eren. Status er bare, at jeg får flyttemand i dag, eller det håber jeg. Altså, de skulle have været kl. 12, og nu klokken sådan noget 2:30. Sker ikke en skid. Men ja, jeg opdaterer altså snart, de er kommet frem. Men se, hvor godt det går. Vi mangler ikke særlig meget her. Og så skal vi bare hen i den anden lejlighed og sætte alt op. Så er alt blevet pakket, og jeg står nu her med min cykel og skal til at cykle afsted. Så det var det, og nu er jeg klar til den nye lejlighed. Hej hej! Så er vi kommet frem til lejligheden. Om bag ved mig her, der har jeg stuen. Den er faktisk rigtig, rigtig stor. En masse store vinduer her, så dejligt. Og hvis jeg vender mig om her, så har vi køkken, som også er stort med sådan en lille, det ved jeg ikke, lille bord. Og køkken her om bagved. Herinde har vi gangen, hvor at min kommende room kan bo herinde. Herinde har vi toilet. Og mit værelse. Så er der sådan en det er ikke en altan på nogen måde, men sådan en fransk altan. Og så er der bare den fineste udsigt ud over hele byen. Så har jeg fået endnu mere flyttehjælp. Og hun har bragt cookies og breezers. Det bliver sgu bedre. Hvad kan man så gøre? Og så har vi lige et stort mess. Det bliver bedre en dag. Måske i morgen. Og køkkenet er også... Ja, det er på vej. Status er, at køleskabet er faldet fra hinanden. Det er ikke kommet på min skjortel. Nej. Ja, men det er lidt noget lort, for jeg har faktisk ikke en gulvmop. God morgen. Det er nu første morgen i lejligheden. Og ja, jeg var ude i går, så jeg er en lille smule træt og måske lidt tømmermandsramt. Så jeg er lige i gang med at lave noget morgenmad. Og alt er bare mega sådan spændende, når det er første gang. Det bliver til noget spejlæg, og så tror jeg, jeg skal have noget knækbrød med smør. Det var lige, hvad det kunne blive til i dag. Så tror jeg egentlig bare, at resten af dagen skal bruges lidt på at få jamen pakket lidt ud og komme lidt på plads og finde ud af sådan, hvor ting skal stå og hvor jeg overhovedet i det hele taget er. Og jeg kan mærke, at det bliver virkelig, virkelig godt. Gør sådan her hver gang jeg starter en video. Stop. Jeg var ved at pakke det meste af mit sådan stel ud nu. Står jeg bag ved mig, fordi jeg skal have det ind i vitrineskabet, som står der. Jeg nyder virkelig bare sådan at gå og hygge mig med det sådan alene, også selvom det lyder sådan lidt lonely. Det er bare ret dejligt at sådan tage det i mit eget tempo. Okay, det går sådan rimelig godt fremad, men godt nok lang vej nu. Jeg ville synes det bedste ved sådan noget kaos med flytning og pakning og alt sådan noget, det er, at man kan tillade sig at spise lige hvad man vil. Så i går der spiste jeg is til frokost, og nu spiser jeg cookies. Jeg har på ingen måde dårlig samvittighed. Nu skal jeg have flere. Så er den sidste flyttekasse pakket ud. Det er bare gået mega godt, og jeg føler selv, at det går virkelig godt fremad. Jeg synes, det går ret hurtigt, hvilket jo bare er sindssygt dejligt.
I kan også lige se her inde i stuen, der har jeg fået sat det her op. Det synes jeg ser ret fint ud. Nu skal jeg ud og cykle ind til Bohus. Cykle ind til byen for lige at finde nogle små sådan pynteting til lejligheden. Jeg tror, jeg skal finde nogle flere lys. Jeg er virkelig en sucker for sådan et duftlys og sådan noget. Så det tror jeg, jeg skal finde, og måske nogle sæber og sådan lidt. Så jeg tænker bare, at jeg lige vil sådan tage jer med, fordi det ligesom er en del af den her lille flytteproces. Så nu går jeg ned hen ad min cykel, og så tager vi afsted. Det var altså noget af en cykeltur, jeg var på. Jeg er nærmest ikke kommet ud af døren, eller afsted i hvert fald, så finder jeg ud af, at min kæde er hoppet af min cykel. Nå, okay. Så finder jeg en cykelbutik, som jeg får dem til at hjælpe med at sætte den her kæde på igen. Og så siger de, at der er alt muligt galt med min cykel. Den skulle både puppes mere op, og den var samlet forkert, og jeg skulle sætte nogle forskellige ting på den og sådan noget. Anyway, så siger det har jeg ikke lige tid til, men de pumper lige lidt mere luft i. Og det skal jeg lige love for, at de gjorde, fordi jeg er næsten ikke kommet ind til Nørreport, det vil sige 10 minutter herfra. Så mit dæk vil jeg springe, fordi der er så meget luft i, så det sådan stikker sådan ud, og den sætter sig i klemmen, fordi det vil at eksplodere, og det var et kaos. Ja, yeah. Jeg er kommet videre i hvert fald. Og jeg fandt nogle super lækre ting til hjemmet, som jeg tænker, at jeg lige vil vise jer. En sæbe og en håndcreme ud til badeværelset. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skinner så meget i hovedet. Måske det bliver sveder lidt. Det er ret cute. Det bedste af dine er to nye luftlys. Der er det her. Sådan et fint lille sort et. Så er der også et cute hvidt et. Ja, så nu skal jeg altså lige have sat det her på plads, og så skal jeg til at snart afsted, for jeg skal til et modeshow i dag, fordi at modeugen er skudt i gang i dag. Så jeg går i gang med at sætte det her på plads nu. Jeg har lige lavet mig en smoothieboll nu, og skal til at spise den, mens jeg lige skal svare på nogle mails og lige få redigeret den her video. Så ja. I dag, der står det bare på computerarbejde inden næste modeshow. Ja. Jeg er lige nu ved at finde nogle møbler til min lejlighed. Og som I kan se, så kører jeg meget sådan lyserød stil med lyserød sofa. Og så betonbord. Både sofabord og spisebord. Tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg håber, at I ja, igen synes, det er lige så fedt at følge med i processen, som jeg synes, det er at være i processen. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at I glæder jer til næste video, som selvfølgelig nok skal komme. Og ja, så håber jeg selvfølgelig bare, at I har det sindssygt godt, indtil vi ses igen. Hej hej!